Hej alle sammen, det er Hamon her, og i dag så vil jeg gerne lave en video, hvor jeg samler op på alt det her, der har sket her i sidste halve år, er det nu så nu. Faktisk, der er sket en del over siden sidste video, altså min fjerde semesters video, så er der sket rigtig mange ting, og jeg har ikke lavet video i de seneste par dage, og det kan jeg ikke sige undskyld for, fordi det var mig, der har haft travlt og sådan noget der, men lad os gå videre. Jeg havde lavet et hurtigt livestream af det, jeg lavede på et tidspunkt. Der var ikke nogen, der så det, men I kan stadig kigge på det, hvis I vil det. Det var mest for et eksperimentelt skyld, for ligesom at få mig til at gå i gang med at lave noget programmering, som jeg kommer tilbage til senere også. I hvert fald, hvad der skete i sidste halve år? Sidste gang til fjerde semesters video, så snakkede jeg omkring et specialisering, jeg skulle lave. Og hertil, der var det, at jeg gerne ville gå igennem den her Udacity kursus, som jeg var i gang med. Det kan I se i den sidste video. Og der er sket meget siden da. Jeg har lært rigtig meget, men det er ligesom om, at jeg stadig har taget den her et skridt frem og to tilbageagtigt. Og for at være ærlig, så har jeg lært noget, men ikke sådan til, at jeg kan bruge til noget. Jeg synes i hvert fald, at selve kurset, den var genial. Jeg synes, det var mega fedt. Men den her begrænsning, der var på den her specialisering, den gjorde, at det var svært for mig at komme i gang med projektet. Og jeg skyder mig sikkert selv i foden ved at sige det her, men jeg brugte for lidt tid på at lære det. Jeg kan ikke bruge om bare 5 timer på hver dag på at lave et kursus for eksempel. Det tror jeg bare ikke, jeg kan. Mindre jeg har nogen at være sammen med. Og konklusionen på det, altså det får mig til at være, til ikke at være selvstændig nok. Det ved jeg ikke, om jeg er. Mest fordi, at jeg har jo brugt så lang tid på at lære mig selv op, og prøve på at bruge så lang tid på at finde ud af, hvordan jeg lærer bedst og sådan noget der. Men den bedste måde, jeg lærer på, det er ikke at være selvstændig. Det er at være sammen med andre. Og nogen vil måske sige, jamen er det ikke det, selvstændighed handler om? Altså det at finde ud af noget af sig selv og klare sig selv. Og det kan man godt gøre sammen med andre. Men for mig er selvstændighed noget, hvor man gør ting alene. For eksempel, hvis nu man var bundemand, jamen og man ligesom noget høster de her korn og sådan der alene med en traktor eller noget i den stil, jamen så gør du det alene, så er det, du brødføder dig selv uden at være afhængig af andre. Og det er sådan, jeg har følt, at jeg gerne vil opnå med en uddannelse i sidste ende. Det er måske mig, der tænker sådan en forkert bane i forhold til en uddannelse. Og hertil, der kommer der også noget andet, som jeg vil snakke om bagefter, men jeg synes faktisk, at jeg ikke føler mig mere selvstændig nok efter den her specialisering, jeg lavede. Selvfølgelig ved jeg, hvordan jeg bedst skal lære mig selv. Jeg ved, hvordan jeg bedst lærer. Jeg ved, hvordan jeg skal arbejde og sådan noget der. Men jeg kan bare ikke umiddelbart bruge 5 timer på at gå igennem et kursus, uden at skulle være sammen med andre. Og det synes jeg er lidt irriterende. Men jeg fik lavet i hvert fald. Jeg fulgte kurset. Jeg fik lavet det meste. Jeg kunne finde ud af opgaverne for det meste. Men de gange, hvor jeg ligesom sad fast, så vidste jeg ikke, hvad jeg skulle gøre, fordi jeg ikke havde nogen omkring mig til at ligesom sige, jamen kunne du ikke bare gøre det her? Selvfølgelig kunne jeg google efter det, men problemet er stadig, at jeg ikke er den bedste til at løse problemer, og jeg skyder mig selv i foden, når jeg siger det her, men jeg, åbenbart så kan jeg bare ikke løse problemerne med at google. Det kan jeg godt i nogle tilfælde, men ikke i alle tilfælde. Og det synes jeg er lidt irriterende, fordi at jeg mangler nogen andre til ligesom at se ned, eller se på mig og så sige, jamen, kunne du bare gøre det her? Så ja. Men jeg fik lavet noget, så og jeg har ikke noget praktisk eksempel til at kunne vise det, fordi det var ikke særlig noget overhovedet. Men jeg vil anbefale andre at kigge igennem det, hvis de var interesseret. Så næst efter det, i den her specialisering, jeg lavede, så var der praktik. Og jeg var hos et sted, som hed Vexo. Og hertil, der var de mega flinke, de var mega seje, og de lavede rigtig meget. Og hertil, der var det, at jeg prøvede på at lære POP. Jeg kendte godt til POP, og jeg havde noget erfaring med det, men ikke sådan en stor erfaring til at kunne gå igennem det her projekt. Til igennem det her praktik her. Men jeg fik lavet opgaver, jeg fik lavet det, jeg fik oplevet, hvordan det var at være derovre, og det var mega fedt. Jeg arbejdede derovre i de der mere end 5 timer i hvert fald, eller 8 timer, ligesom de der 8-4 jobs-agtige ting.
Og hertil, der var det, at jeg fik lavet rigtig meget derovre. Jeg fik rigtig stor erfaring i at finde ud af, hvordan det er at være og arbejde i et firma. Selvfølgelig er det forskelligt fra firma til firma, men jeg fik lært, hvordan det er at være i et firma. Og det synes jeg er mega fedt at få oplevet. Og det kan jeg kun takke Vexo for, og det kan jeg kun takke alle dem, som arbejder derovre for. Så jeg er taknemmelig for, at I har ladet mig komme ind, og I har ladet mig være med i jeres projekter og se, hvordan I arbejder osv. Så jeg håber i hvert fald, at I fik noget ud af mig. Så efter det, så var det, at jeg skulle gå i gang med min ikke specialisering, men mit sidste projekt, altså eksamensprojektet. Og hertil, der var det, at jeg skulle finde selv på et emne for, på en måde, hvor jeg skulle lave et samarbejde med et firma eller noget i den stil, for at lave det sidste projekt, et eller andet avanceret projekt, som gjorde, at jeg kunne ligesom bestå eksamen. Og det var avanceret nok til, at jeg kunne bruge alle de ting, jeg har lært fra 3. semester af til nu. Så hertil, der var det, at jeg gik i gang med at lave et forsimplet kasseapparatsystem, eller et forsimplet point of sale system. Og det kan jeg kun takke en, der hedder Kim, for at det har inspireret mig til at lave det, fordi at jeg var sådan lidt lost, fordi jeg vidste ikke helt, hvad jeg skulle lave. Og jeg synes, at jeg har følt mig sådan lidt lost på det seneste, sådan mere end normalt. Jeg ikke vidste, hvad jeg skulle lave, jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Og det er fedt nok at have nogen til ligesom at sige, kan du ikke bare gøre det her? Og det er ikke fordi, at jeg ikke selv kan finde på noget, men det er mere fordi, at jeg vil gerne finde på noget, som er ordentligt og som giver mening, i stedet for at lave for eksempel en lommeregner eller noget andet stil. Så i hvert fald, jeg fik lavet den her kasseapparatsystem, og jeg gik i gang med at arbejde med et frivillig organisation, som hedder Anime Kita i Aalborg. Det er basically en anime- og mangaforening for dem, som kan lide japansk popkultur, men også bare manga-anime. Og hertil, der var det, at de har gang med en messe, som de skal lave for dem, der kan lide manga-anime op i Aalborg. Hvis I er interesseret i det, så kan I tjekke det ned i beskrivelsen. Og hertil, der er det, at jeg skulle lave et kasseapparatsystem, så det var lettere for dem, der arbejder derovre, til at de kunne sælge de her varer, de har. Så forhåbentlig, så kan det i hvert fald være, at det hjælper at lave det. Så processen igennem den, det var, at jeg var ikke sådan, jeg fik ikke noget hjælp. Jeg var alene. Jeg skulle have den her form for projekt, projektstyring hedder det, hvor at jeg skulle gå igennem et scrum forløb, hvor jeg sagde, at jeg ville sætte scrum op, jeg ville lave nogle, jeg havde en product owner, jeg havde forskellige milestones, jeg havde forskellige features, jeg havde forskellige user stories osv. osv., hvor jeg bagefter skulle lave software derudfra, og jeg var, og hertil, der var det, at jeg støttede ind i nogle problemer, fordi at jeg gik for meget op i det teoretiske del af det her projekt, i stedet for at faktisk gå i gang med opgaven. Jeg begyndte at undersøge rigtig meget. Jeg begyndte at prøve at forstå det rigtig meget. Altså alt det, jeg undersøgte, alle teori, jeg havde lært, det prøvede jeg at skrive ned på rapporten. Og så bagefter, så var det, at jeg kun havde 2 sprints, altså 2 uger. Selvfølgelig kan sprintsene være afhængige af hinanden, eller ikke afhængige, men de kan være varierende, hedder det. Men det var 2 sprints, hvor en sprint det var 1 uge cirka, hvor at jeg skulle lave det her system. Og hertil, der var det, at jeg var måske for optimistisk at så sige, at jeg kunne lave 20 story points på en uge, hvor jeg så givet det ned til cirka 8 story points per uge. Og det er sådan en stor sådan faldning, eller ja, der er kommet. Og det synes jeg er interessant at tænke på faktisk, fordi at det gør, at alle de ting, jeg har lært, af alle de ting, som jeg har gået igennem, så burde jeg godt kunne regne ud, at jamen, du kan ikke have 20 story points. Men i teorien, det var i teorien, hvis jeg var rigtig sådan determined, hvis jeg var rigtig disciplineret nok til at kunne sige, jamen, det kan du sagtens gøre, du kan da bare sige, gå i gang med opgaver med det samme, 5 timer om dagen, gå i gang med det, og det kunne jeg godt i teorien, så kunne jeg godt have lavet de 20 story points, og det skal jeg fortælle jer hvorfor. Fordi at der var de her opgaver her, de var sådan meget lette, det var sådan for eksempel,
hvor jeg skulle købe, sælge, GUI og alt sådan noget der. Det lyder forholdsvis let, men når jeg skulle arbejde med Python, som var et nyt sprog for mig på en eller anden vis, og jeg skulle arbejde med Flask, så var det også meget nyt for mig. Så det var svært for mig at kunne lave systemet ordentligt i hvert fald. Jeg kunne sagtens sætte et eller andet lortesystem op, men jeg vil gerne have gjort det ordentligt jo. Og det var så her for eksempel noget, som XP kommer ind i billedet med, at man skal hele tiden blive ved med at optimere og refaktorere koden, man har lavet og sådan noget der, den stil. Og hertil, der var det, at jeg har haft lidt problemer med at sørge for, at jeg holder mig selv oppe hele tiden, holder mig selv i gang hele tiden. Og det ved jeg ikke helt, hvad man skal gøre ved. Det er en af de problemer, jeg har. Altså, jeg kan sagtens arbejde sammen med andre, og jeg kan sagtens arbejde over 5 timer, hvis det skulle være om dagen, hvis jeg er sammen med andre. Men jeg ved ikke helt, altså, hvis jeg er alene, og hvis jeg sidder for eksempel på biblioteket, eller hjemme, eller et eller andet, så kan jeg bare ikke umiddelbart arbejde mere end 5 timer. Eller rettere sagt, jeg kan arbejde i 3 timer, hvis det skulle være, og det synes jeg er lidt skuffende. Fordi at jeg havde forventet sådan, at jeg kunne finde ud af det der. Og det ved jeg ikke, om jeg bare skal indse, eller om jeg skal slå mit hoved i muren hele tiden for ligesom at få mig selv i gang, eller hvad jeg skal gøre. Og der er jo den her for eksempel cyklus i at for eksempel at træne for eksempel. Når man træner, jamen så tager man noget proteinpulver, man træner, man drikker vand og sådan noget der. Altså man holder sig selv i gang på den måde hele tiden. Man bliver ved med at give sig selv noget gaver, gør sig selv gladere ved at give sig selv gaver ved at jeg sige, jamen nu har jeg opnået noget, faktisk. Og det er sådan her, som den her cyklus skal have været også, når man for eksempel overspringshandler, eller procrastinator, som det hedder. Altså når man ligesom pludselig skifter sit hjerne til at gå over i noget andet, for eksempel spil. For eksempel ikke at tænke på opgaver, for eksempel at snakke med folk på Facebook, eller et eller andet. Og det er en dårlig ting at gøre. Og det er en ting, som alle har problemer med, det ved jeg i hvert fald alle. Det er kun mig jo selvfølgelig. Men så tænker man, hvordan løser de andre problemerne, det problem der. Og det er jo, de siger, at de kan bare sige, jamen jeg sætter lige tid på, jeg arbejder i 30 minutter, og så går jeg lige i gang med 5 minutters pause, ligesom en almindelig skoletid. Men det synes jeg bare ikke er nok. Jeg mangler et eller andet, som får mig til at sige, jeg kan få mig selv i der game mode, eller programming mode, eller hvad man skal kalde det. Og det er mindset. Det er det, der jeg har haft problemer med. Og den måde, som får mig ind i mindsetet, det er faktisk ved hjælp af folk, som faktisk jeg arbejder sammen med. Fordi de også er i der mode, der hvor de ligesom, hvad hedder det, arbejder. Og det er sådan, jeg har følt det ved væk, så det synes jeg er mega fedt, fordi de andre, de arbejder, så kan jeg også arbejde. Og selvfølgelig, jeg vidste ikke helt, hvordan jeg bedst skulle sørge for, at jeg kunne få mig selv ind i det her programming mode, hvis jeg var alene. Og det var derfor, jeg livestreamede. Så i hvert fald, jeg ved ikke, om det hjalp. Jeg tror, det hjalp lidt i hvert fald, fordi jeg livestreamede en del jo. Og det gjorde sådan, at jeg kunne ligesom sige, hey, jeg kunne finde ud af at programmere noget. Jeg opstod nogle problemer, og dem løste jeg, fordi at jeg bare livestreamede det, og jeg gik i gang med at bare plukke på løs omkring random ting, omkring projekter og sådan noget. Så det var bare det, som der fik mig til at hjælpe i hvert fald lidt. Så måske skulle jeg blive ved med at livestream fra nu af. Så projektet, det gik fint. Jeg fik lavet lidt. Og det endte med, at jeg fik et 4-tal, fordi at det var fuldstændig rodet, den her projekt. Jeg fik lavet nogle ting, men projektet var rodet. Og det var lidt svært for mig at samle det sammen, fordi jeg var alene omkring det her. Der skulle være Scrum Master, der skulle være programmører. Det skulle være noget helt andet, altså. Og vi havde en product owner jo, som sagde ligesom, hey, det er det måske ikke godt nok, eller kunne du ikke lige gøre det her i stedet for, eller sådan noget der. Så jeg havde det i hvert fald. Så. Og nu er vi så her. Datamatiker bestået. Og jeg fik et 4-tal, så det er også okay jo. Selvfølgelig, jeg kunne sagtens have fået 12-tal, hvis jeg ville. Men jeg ville prøve på at gøre det svært for mig selv ved at ligesom at ved at tage Python for eksempel som et nyt programmeringssprog, som jeg skulle lære op. Og men det sjoveste, det var, at jeg gik for meget op i teorien, sådan at jeg i sidste ende kunne måske blive ved med
at komme op på det der 12 trin der, hvor jeg kunne ligesom argumentere for, at det også syntetisere for eksempel, hvis jeg kender til det der, de taksonomiske niveauer. Men det var egentlig ikke det, som jeg kunne finde ud af i sidste ende, fordi jeg skulle bare programmere. Det var ikke det, jeg skulle gøre. Jeg skulle bare programmere sådan, at til sidst jeg kunne vurdere og argumentere og syntetisere over det, jeg har lavet. Så jeg kan sige, jamen det her, det giver mening for mig, at jeg har lavet, fordi at det her og det her. Så nu, ja, igen, man sidder her som datamatiker og tænker, hvad skal man lave nu? Og det kommer så nu, fordi at konklusionen er alt det her, det er, at i der, på den her kanal, så kommer der til, at ikke at ske særlig meget. Jeg vil gerne lave noget, fordi at jeg er blevet inspireret til at lave noget, som jeg synes vil være interessant for jer. Og det er en videoserie omkring, hvordan man bedst lærer. Hvordan man får et 12-tal. Hvordan gør du det? Fordi at, nu lyder det underligt at sige en fra, som har fået et 4-tal, men jeg ved nu, hvordan man får et 12-tal. Og det er ikke fordi, at du skal gøre noget specielt. Det eneste, du skal gøre, det er sådan at følge den her, de taksonomiske niveauer. Men hertil, der vil jeg lave en videoserie, hvor jeg ligesom siger, i den første taksonomiske niveau, hvad er det, du skal lave der? I det næste taksonomiske niveau, hvad skal du lave der? Og så videre. Og hvordan du ligesom oversætter det til virkelighed, til et projekt, som du kan bruge til noget. Så det er i hvert fald det, som fremtiden vil handle omkring det projekt. Og hvad er det sker med mig? Det ved jeg ikke helt. Jeg vil gerne dog finde et arbejde. Jeg vil gerne læse videre som softwareudvikler. Og det er der stadig på USN, men det er sådan, verden er åben nu. Der kommer til at ske rigtig mange ting. Og jeg ved ikke helt, hvad jeg skal lave. Udover at finde et arbejde. Prøve at, ligesom, at tage ud til folk og sige, nu er jeg datamatiker, og hvad vil I gerne have hjælp til et eller andet? Og lige nu så vil jeg stadig fortsætte med at lave den her kasseapparatsystem for Anemikita. Og forhåbentlig så kommer jeg også til at ligesom få noget mere erfaring ud af det. Og så ligesom være mere selvsikker på mine programmeringsskills, hvis man skal sige det på den måde. Så. Ja, umiddelbart, det var vist det. Og mere er der ikke i det, tænker jeg. Altså, jeg håber i hvert fald, at I har nydt min liv. Jeg håber, I har nydt at se, hvordan det har været for mig at blive datamatiker, og forhåbentlig kan jeg godt komme videre til at blive en rigtig ingeniør, for det er det, jeg gerne vil være i sidste ende. Men det sjove er, at mange af mine venner, de siger måske, du skal være lærer i stedet for. For eksempel, så er det jo den her matematikcenter, som jeg er jo projektleder af, frivillig projektleder af, hvor at jeg gerne vil ligesom have folk lære matematik og sådan noget, og hjælper med deres lektier og sådan noget. Og umiddelbart, så er der mange, der siger, at jeg er god til det. Men det ved jeg ikke helt selv. Jeg synes ikke, jeg er god til at være lærer. Men det ved jeg ikke. Det er verden åben, og der sker rigtig mange ting. Men lige nu, så vil jeg gerne fokusere på at finde et arbejde, få noget erfaring, og sørge for, at jeg kan lide det, jeg laver. Så hvis I har et eller andet, I gerne vil kommentere, så skriv det endelig. Hvis I har nogle spørgsmål til UCN, og at være datamatiker og alt sådan noget der, og hvad I synes omkring uddannelsen og sådan noget, så skriv endelig. Det kan være, at jeg kan lave en video med det, ellers så kommer jeg til at kommentere det tilbage til jer. Så det var vist det. Jeg håber, I har nyttet den her video her, og jeg håber, I kunne lide mine andre videoer, der kommer. Så vi ses til næste gang. Peace!